Henry er kun 11 år, men historien melder, at han søndag middag går for at se på byens bordeller. Henry ser på husene, på vinduer og på døre, synes der mange tusinde, beslutter så at spørge. Ser en dame tyk og stor, med al respekt at melde, siger så de kønne ord, hørt alle, hvor bordellet. Damen kender mange, de siger lyster mænd her. Hør min dreng, hvad var det du sagde, og lille Henry gentager. Ved de, hvor bordellet er, siger Henry uden at bæve, men så stikker hun her per refleksen øre tv. Henry flygter ud af nord, og ligger dame bag sig. Styrter hjem til Henrys mor, for Henry vil beklage sig. Ak, mor, siger det sandt, jamen gammel skude. Så den en, der pludselig smak, emægte en på tuden. Slog hun ganske uden grund, siger moren overvældet. Ja, jeg spurgte hende blot, og vejen til bordellet. Så får Henry tæv på ny, og han forstår det ikke. Hyler først i vildens sky, begynder så at hikke. Oprørt af hans drenge sjæl, øjnene ligefrem skiler. Kigger frem, jeg lukker far sgu selv, hente sine sider! Skål, Kiffer, skål, og tak fordi, at det kunstneriske niveau endelig blev hævet.